Ja, det er fra igen. Nu klokken er så kvart over, Mathilde. Så hvis ikke du ringer tilbage inden for 5 minutter, så tager jeg bilen og kører ud og leder efter dig. Husk, du har godt stået og pænt irriteret. Det er jo aldrig gider. Har talt til mig før, nu er jeg lige pludselig spændende. Tilde! Far? Klokken er 10:30. Hvorfor tager du ikke din telefon? Undskyld, vi var i biografen, og så har jeg bare ikke lige fået tændt. Så du skal da fortælle mig! Du skal da ikke være ude til klokken 11. Det må jeg altså godt. Mor og mig er også til klokken 11. Kør hjem endnu. Ind! Skal jeg nok, men der er ikke nogen grund til at hæve stemmen, vel? Hvad sagde du? Jeg skal nok køre. Det er bare tonen over for Mathilde. Det er måske ikke lige, hvad hun har brug for her i øjeblikket. Det... Hvad fuck laver du, mand? Du er syg i hovedet! Skal jeg åbne døren? Nej. Hold nu op. Åben. Du kan sgu da bare sparke den ind, din fucking voldspsykopat! Mathilde, det var ikke min mening at slå så hårdt. Jeg skulle ikke have slået. Hvem var han? Er I kærester? Du ved sgu da ikke, hvad vi er, når du lige har smadret ham. Ja, det var også. Jeg vidste jo ikke, han var din kæreste. Du ved ingenting. Du har ikke været. Du ved ingenting om mig. Du kender mig overhovedet ikke. Du skal ikke godt åbne. Jeg har gået i seng. Okay. Så godt. Vi ses i morgen, ikke?